bomberklart. Så der er mig at træne. Det er faktisk fint gym. Fint fitnesscenter. Jeg har alt, hvad den skal bruge. En lille indfødt derovre. Prøver at bygge lidt muskelmasse. Blev helt forskrækket, da de 2 danske vikinger kom ind. Værsgo, overtag. Det er sjovest, hvis du snakker. Ja, jamen Malte han er lige sådan en post-druk-workout. Det er sådan syg dag. Det var så fucking svært. Helt absurd. Billigt i byen. Ja. Mig og Krille, vi lå derhjemme. Vi gad ikke lige med i byen. Så ja. Men vi gav 80 danske kroner for at komme med på popcrawl og få en liter alkohol og et gratis shot hver sted. Jeg har lige brugt mig sådan noget. Stå lige og tage nogle lækre billeder. Klasse arbejde, bror. Det eneste, der er lidt scary hernede, det er, man ved ikke, hvad der er en rigtig kvinde, og hvad der er en ladyboy kvinde. Så det skal man lige vende sig til. Det skal være lidt påpasselig. Der var lige en, der var, jeg siger ikke hvem. Der var en, der var lige ved at falde i fælden i går. Jeg siger ikke hvem. Det må I lige gætte til. Det må I lige skrive ned i kommentarfeltet. Hvor er vi kommet hen, Krille? Vi er kommet ud på en eller anden ø, som vi ikke aner, fordi jeg tror ikke, det er Hong Island endnu. Nej. Men vi er kommet ud på en ø, vi er ude og dykke lidt. Ja. Meget smukt område. Lidt meget grums i vandet, så der var ikke så vildt god sigtbarhed. Men der var nogle flotte fisk. Ja. Okay. Det er en del af øgrupperne. Så det er en del af Hong Island. Men det er sgu meget smukt. Men det er et meget idyllisk sted, må man sige. Dejlig sand. Ja. Dejligt alt. Gode vibes. Lidt en lang tur herud, men altså, det tager vi med. Først ud af 3. Ja, jeg ved faktisk ikke, om det er 3 eller 4 øer, vi skal ud til, men første stop er i hvert fald godkendt. Ja. Men så skal du snart tage og lave YouTube. Ja, vi lavede Malaysia, når vi lander i Airbnb. Your content for days. Vi er inde i en lagune. Mega fed oplevelse der. Fyldt med kinesere. Og store dejlige damer. Vi skal sejle ind til hvornår? Klokken 4. Ja. Og så skal vi på flyv. Ja, vi skal nok lige finde ud af, hvor vi skal ind i morgen. Kalle han er tørstet efter alkohol det sidste. Men jeg fik mit glas vin i går. Det bipper vi bare lige ud, det der. Nej, det der. Nej, det der. Skal vi ikke bare sløre ham? Jo. Og så ligger han lidt proppen op med dig og ham der. Okay. Vi er på vej til Hong Island, og hvis I ikke kan høre mig, så er det fordi, at der er en motor lige bag os, som Krille lige kan vise, at der er en kæmpe fed motor lige bag os. Altså, ja. Men vi har været op siden 8:30 eller sådan noget, og så skal vi være til klokken 4 cirka er vi hjemme. Ud og se nogle forskellige ting og sådan lidt. Vi skal både snorkle og se nogle laguner, og hvis I ikke kan høre mig, så må vi lige doppe det indover, tror jeg. Ja, så er vi på vej op på Hong Island 360 Viewpoint. Det er vi. Ja, vi kan se, så jeg ved ikke, tror jeg faktisk, vi kan se det deroppe. Jeg tror, det ser ud.
Det er 109 meter op. Og så er der sådan noget alt muligt lækker information om, hvorfor vandet er blåt. Ja. Og Hvis som I man se kan nu. se, så er nogle dejlige øer. Ej, der er smukt. Der er smukt. Vi har fået okay godt vejr. Ja, det er blevet bedre herude. Det er fandme... I forhold til det stod nede i Stænger i morges, så er det sådan ret godt. Ja, Og, det er lækkert. Altså, det kan jo ikke være andet end blive glad, når man står og kigger ud sådan nogle dejlige, flotte udsigt. Ja, det er skønt. Vi nyder det. Ja, vi opdater fra toppen. Så nåede vi 109 meter oppe. Smukt. Så er drengene et eller andet sted. Der er noget at kaste med lidt bold. Og så, Mens de hårde typer, de man kan se, tager den pæne vandretur. det er nok en af de pæneste sandstrande, vi har set. Ej, Nu har vi så heller ikke set nogen strande her så højt op for. Men altså, Fandme smukt. bare smukt ud over med hav ud over det hele. Ja. Det er fandme smukt. Lækkert. Det må man sige. Ja, Smukt. det var det. Det var Hong Island. Det var Hong Island. Det kunne noget. Det kunne noget, ja. Det er smukt. Kan jeg varmt anbefale. Vi er fan. Vi er fan. Ses. Ses. Hvad siger vi til det? Jeg synes, det var fint. Er vi glade? Det var en okay oplevelse. Der var virkelig mange som var forfærdeligt. Jeg havde altså ikke sådan så det var lidt irriterende. Men udover det, var det faktisk en super fed oplevelse. Det var rigtig flotte strande, vi var ved. Sygt at sejle i longbow, og vi alle sammen blev enige om. Stern tog lige en slap i longbow. Og være en tysker, så... Og en tysker. Var det tæt på i hvert fald. Tæt på Nej, men Krille reddede ham. det gør jeg. Men det var i hvert fald noget, jeg tænkte, hold da kæft, der kunne jeg godt nok ikke have sovet. Selv hvis jeg virkelig var træt. Så respekt til dem, der fik noget søvn. Så er det bare, det var faktisk igennem super god dag. Og nu skal vi snart på klub, så vi skal hjem og have en lur inden, tror jeg. Lad os se. Skal der noget mad og ikke noget? Ja. Det er i hvert fald det første. Du får crawl. Det er godt. Er vi lidt klar? Nej. Stærkt. A few moments later. Hey, kan vi lige få noget post-game interview? Det er min første længe, men altså, jeg synes, jeg klarer den fint. Hvad tænker du i forhold til resultatet? Det var meget fint. Altså, der var ikke noget dårligt bagefter. Noget, jeg plejer måske nogle gange at få lidt sur opsted. Kaste lidt op i bongen. Nej, det er for sjovt. Bare lige putte lidt op igen. Og hvad med din modstander? Er det her din ideelle modstander, eller vil du hellere have mødt en anden? Altså, jeg vil jo nok hellere have mødt en anden. Altså, en vodka Red Bull havde nok været lidt nemmere modstander. Men altså, den her er også nem nok. Altså, nu er man jo vant sig lidt til det. En Chang kører dejligt ned, og den er meget nemmere at lige klaske en. Men vodka Red Bull havde været en nemmere modstander, men det er bedre end en rom og cola. Hvad har du tænkt dig at gøre i finalen, når vi er klar til at interviewe dig senere? Hvordan har du klar til at tage den udfordring op? Jamen, jeg tager den med højt hoved og hovedet op, og så er vi klar på og håber, alhamdulillah, på at vi klarer den. Ja. Tak for interviewet. Godt. Hey, watch it again. You fuck gay. Den er villig. Det er forkert. Vi skulle vælge ham og tage, ikke? Jeg startede med at pisse sød, ikke? Og give ham topfister. Alle de andre var homoseksuelle. Og så giver han mig, I fuck gay. Hvor er det mega nederen. Thank you. Thank you. Is it a night I don't remember? Du har haft 2 liter mere i din mund. Ja, jeg ved ikke, hvad hun lavede. Hvad laver du bare? Hvorfor stopper du? Det er sådan, hun ligger nok i flasken. Laver du?
Jeg kunne cirka have haft 1,5 liter mere i min mund. Du skal lige lave den der hopping op. Nu er vi... Lejlighed med 3 senge, 2 soveværelser. Godmorgen. Godmorgen, drenge. Godmorgen, Gulle. Godmorgen, Frederik. Godmorgen. Godmorgen, Kalle. Og godmorgen, Willy. Hvad var det koster? Det koster 744. Vi har lige været i Krabi. Nu sidder vi i Og hvor ligger det? en bane på vej til Phuket, hvor vi har nogle overnatninger. Det ligger lidt vest for Phuket. Altså sådan... Vi var til popcrawl i går. Jeg har ikke fået tømmermænd endnu, fordi jeg tror, jeg stadig er lidt halvfuld. Jeg tror, at vi mange, der har det sådan. Og så Kalle. Rigtig træt. Kalle er træt. Hvor de der pinke. Hvad siger du, Jammer? Nå ja. Er du også bare træt? Hvad med dig, Stær? Er du også bare træt? Om jeg er bare træt? Eller har du også lidt ondt i maven? Det er derfor, jeg har ingenting. Jeg sidder bare lige med 3 måneder til hotel. Godt, Gulle. Gulle er dagens mand i skysort. Vi har 3 timers kørsel. Cirka 2,5 igen. 2 timer og 45 minutter. Så... Ja, fordi der er jo trafik på vejen. Det er der ikke på vandet. Det er der ikke. Den tager vi en anden gang. Der er bølger. Den kommer i vores første podcast-udsnit. Men der er heller ikke risiko for kendring. Det er der ikke. For at køre galt, hedder det. Nå, men i hvert fald så opdaterer vi på et tidspunkt i løbet af ruten. Måske når Gulle han skal skide. Det er ret snart. Så snakker jeg om til varme til gym. Ja. Altså 150 baht, 30 kroner. 150 baht, 160 grader. Ja. Men altså, fine faciliteter. Der er lidt crowded, men altså det kan man jo se, når det er så billigt. Så kommer der jo mennesker. Der er mennesker. Det er fandme varmt. Det ser godt ud. Men det er godt til os. Lige at komme i gang. Det er bare ligegyldigt. Nå, vi er ankommet til... Hvad fanden er det hedder det her? Vi har bare valgt en eller anden by på Maps. Ja, vi er på en by tæt på... Færgen til Koh Phangan. Ja, tæt på færgen til Koh Phangan. Og ja, vi er ked af, at vi ikke er opdateret for Phuket, men... Har vi ikke det? Det tror jeg ikke. Men vi har... 2 overnatninger i Phuket. Ja, 2 overnatninger i Phuket, men der er jo ikke rigtig sket så meget. Vi har haft en stranddag, men nu ligger vi her i vores familiesuite. Ja,
Og William han ligger derinde. Det er bro, altså. Vi er 5 voksne mænd. Jamen, vi er en familie, vi kan se. Dobbelt. En herresuite. Ja. Min seng er legit en bænk med et lag. Ej, det er virkelig fucking hårdt i her. Nej, vi kan lige få en quick house tour. Altså, prøv lige at høre. Det her, det bliver sådan lidt klip her, Kalle. Det her går ikke at fylde. Ej. Så er det her klip. Nej, det gør det ikke. Nej. Jamen, vi er kommet Kan du ind. ikke lige gå op og give lige noget af dig selv? Kom, Hvad er Kalle. din Op. house tour med Jon? Kom. Giv en house tour. Kom. Okay. Goddag, og velkommen til. Vi er ankommet i Sutra og Tammini, et eller andet meget fint toilet. Der er lys. Der er lys, der er gode roser. Nej. Det er hele varmt vand, håber vi. Det er et køkken. Så har vi masterbedroom her, hvor Billy sover. Helt alene. Helt alene. Bror gemmer sig. Hvor gemmer sig. Bror tror, han er far sig. Køleskab. Stort fjernsyn, eller noget. Men alt det er essential. Kæmpe fladskærm. Ja, aircon, dårligt internet. Luksus. Så kommer vi ind til herresuiten herinde, hvor vi har Vi har Malte i mid-production. mid-production, vi har betonsenge. Nej, de er dejligt bløde. Helt vildt. Og så har vi Fred, der sidder over og The Gamer, ham der sover på... Han sover faktisk bare på en betonblok med et lille lagen på. Hvad så? Ikke så meget. Og så hvad, man? Hvad så? Er det YT? Ja, Det er YT, brors. det er YT. Hej alle sammen. Velkommen tilbage til vores channel. Yes, fint. Ja, Så men vi opdager i morgen, når vi forhåbentlig laver et eller andet. Og det tror jeg ikke rigtig, vi gør så meget i den her by. men det finder vi ud af. Det gør vi. Ej, Så nu tager vi ind til vi midtbyen. kan jo godt sige, Jeg hvad kommer vi til at ligge og skal. sove. Ja, vi skal til... Vi skal være her i 2 overnatninger, før vi tager til Kopenhagen, hvor vi har lejet en kæmpe stor villa. Dejlig Plads villa. til 12, hvor God vi villa. får besøg af nogle piger. Ja. Nogen vi kender fra- hjemmefra, og så nogen hun rejser sammen En, vi med, kender som vi ikke hjemmefra. kender. Hvorfor er det nu, vi tager det her? Det er fordi, Full der... Moon Party, tror vi. Håber vi, der er. Ja, Det er ikke os, der har undersøgt det. Det Ja, er Josefine. det er Josefine, der har undersøgt Det det, er og ikke så stor vi er ikke selv. helt sikre på, om... fordi mig og Malle, da vi undersøgte, der fandt vi nogle andre Jeg datoer, føler- end hun sagde. Okay, vi har ingen tiltro til, at Nej. der er det. Så. Nej. Jeg føler først, det Men var altså, oktober eller november, vi får der 4 var. nætter i en dejlig villa. Hvorfor får I Det det gør så vi. lyde så sestig? Hvor langt er det der klip? 2 minutter lige nu. Hvorfor pil? Godmorgen. Vi er... Hvor er det, vi er igen? Suratani. Suratani. Vi kom i går. Stille bare lidt mad hjem til vores Airbnb. Og så har vi i dag og i morgen skal vi afsted til Kopenhagen, hvor vi skal til det der Full Moon Party Piss. Så det bliver godt. Nu er vi bare ude på en... Hold da kæft. Nu er vi bare ude på en bistro. For at få noget morgenmad. Sygt meget og bare gå på sådan en kæmpe vej her. Det er okay. Ses. Skål. Fik vi det på video? Ja, hvad foregår der? Der blev lidt spillet lidt Sprite. Nej, ikke det. Vi har fundet et gadekøkken, hvor vi kan få nudler. Det var det. Basically det eneste, man kan få. Ikke andet. Vi spurgte efter et menukort. Og de Og så sagde de no hap. no have menu card. We have only noodle. Og så gik vi ind på Google Oversæt, da der var en dame, der kom ned, og så var hun sådan, nej, hun ikke kunne læse. Ja. Altså den dame, der sad på restauranten. Eller gadekøkken. Nej, ikke hende. Hende, der ikke kunne læse. Ikke, Nå, ja, ja. ikke hende. Det var en, der tilfældigt. Men nu har vi bestilt nudler. Vi har fået sodavand i en flot kop. Og nu må vi se, hvordan Christian han skal have munkete senere. jeg skal have munke til senere, fordi der er en, der hedder Gustav, der jeg godt kan lide kulde om natten. Det skal jeg lige have fikset. Og apropos Gustav. Hvor fanden er han henne? Så skriv i kommentaren, Ja. hvor I tror, han er henne. Hvor tror jeg Gustav er henne? Jeg tror, han er ude at skide. Den er så nem, at I får ikke engang ledetråd. Og I får heller ikke valgmuligheder. Nu bliver jeg simpelthen nødt til. Sagde du lige det der? Det bliver jeg ved. Ja. Men det er i hvert fald det status der. Ellers er det fucking hyggeligt her. Det er der. Direkte ud til hovedvejen. Det er Fucking hyggeligt, direkte ud til hovedvejen.
Ja, det er sådan en fin lille hyggelig tipi-ting, vi sidder. Det er sgu fint, ja. Ja, Godt ved det. skål. Det er mest, hvad det skal have. Glæder mig. Jeg tror, det er så meget din Hairline. Ja, det tror jeg også. No har Hairline. No har Hairline. Krallen er ved at blive kugget i gang over. Wow. Det er måske en kvinde. En kommer der. Så lige ud af byttepenge. Held og lykke. Sagen, jeg troede sgu da ikke Emil han skulle være på den her tur. Ej, Emil har en flot frisyr. Han kører det bare til siden. Den her, den går ud til alle fremtidige Thailand-rejsende. Ikke tage til Surat. Det er bare en skodby, mand. Man kan blive klippet, hvis man er ligeglad med, hvordan man kommer til at se ud. Ellers kan man faktisk ikke lave en skid. Så lad være med at tage hen. Morgen, vi kører bil. Busterminalen. Fordi vi skal ud og køre i bus. En eller anden færgeovergang. Ud til en ø. Bobanyang. Skal vi snart slukke på det nummer? Ja, det kan vi. Nu hedder det hedder ikke LGBTQ plus længere, det hedder LGBTAQ et eller andet. Ja, okay. Men hvor er vi på vej her? Gæt hvad jeg siger. Bøs. Nå. Nå. Vi har sagt det faktisk lige i bilen, men det er okay, vi siger det igen. Vi sidder ved busterminalen. På vej ud til en havn, fordi vi skal ramme en færge ud mod en ø, der hedder Koh Phangan. Så er jeg rigtig excited. Og ude på den ø, der forhåbentlig er der noget full moon party. Ellers er det spild, at vi tager det ud. Ja, men vi skal bruge en lækker bil. Ja, det skal vi. Det er altid noget. Så det er dagen på. Vi har 4 timers rejse foran os. Og jeg tror det bliver okay. Det er ikke så lang tid i forhold til, hvad vi har rejst tidligere. Så. Nej. Så Klassen lyder på at finde noget. Ja. Han har stadig en eller anden drøm om, at det er en fantastisk by det her, men det er en fucking lort by. ja. William sidder lige og får noget morgenmad og vand og... Nej. Jeg prøvede at få ham til at opdatere inde i bilen, så sagde jeg, hvad skal vi nu? Nu skal vi køre. Hvor skal vi køre hen? Hen til en bus. Hvad skal vi med den bus? Den skal vi køre i. Hvor skal vi køre den? Fucking umuligt til at opdatere. Nå. Ja, Og så det. ja, så... Altså ikke. Nå, vi er på vej til Koh Phangan med båd. Og det tager 2 timer. højere. Jeg kan ikke snakke højere, når vi sidder herinde. Jo, sådan her. Ja, okay, vi sidder bare på styr. Vi er jo til Koh Phangan med båd, og det tager 2 timer, og Christian er ved at skide i buksen. Så vi sidder lige og har en Jeg har ikke pep. også til 2 timer. Nej. Jeg fik vide, det var 1 time. Ja. Det skal Jeg nok lige gå. forberede mig mentalt. Det skal nok gå. Der er ikke nogen slanger eller æderkopper på båden. Bare roligt. Men vi kan fucking kæmpe. Ja, men du er alligevel ikke bange for havet, så... Ja, så det var lige meget. Og der er. Du er egentlig bange for fucking mange ting. Du skal hele tiden lave ting, du er bange for. Havet slanger ud og går. Men han vil gerne bade med hajer. Jeg har været det hele. Sidst Han vil gerne bade med hajer.
havde det været rigtig dårligt. Det var en rigtig ubehagelig oplevelse. Alle vil gerne bade med hajer og piranha, men Jeg vil ikke sejle. det vil han ikke. Nej. Jeg kan godt kilde lille haj på maven. Hvad med dig? Og sige hej hej. Han er stadig ude og lave... Hvad er du bange for, vi vil? Altså, hvis man bare begynder at læse en 5 minutter lang tale om... Jeg er bange for enden. Jeg er bange for slutningen. Jeg er bange for livet. Jeg er bange for at leve det til det fulde, og så alligevel glemme noget. Nå, men skriv ned i kommentarbilledet, hvad I er bange for, mindre I bare er en unit, ligesom mig, der ikke er bange for noget. Udover havet. Men jeg er ikke bange for havet, jeg synes bare ikke rigtig om havet. Bange for noget. Jeg nyder ikke havet. Hvis du er ude på havet, så vil du have skide på. Ej. Bare var strandet. Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil ikke skide på det, jeg vil være rationel omkring det, men jeg vil tænke... Du selvmord, hvis du var derude. Ja. Nej. Du har sagt det. Jo, hvis du var på åben hav. Jeg sagde, hvis jeg var på åben hav, og jeg vidste, okay, der skulle nok ikke nogen god chance for, at jeg overlever her. Så ville jeg svømme ned og bare drukke mig selv, tror jeg. Men det betyder ikke, at jeg er bange for det. Jeg er bare mindre fan af det. Ses. Hey Malte. Kan du ikke lige score det her hus her? Jo. Ja. Det er det godt. Velkommen til. Det her, det er vores nye villa. Herinde, der har vi... vi kan godt lige tage det hurtigt på. Ja, tag den hurtigt. Gæste shit. Det er fint nok. Ja, det kan Det var kommet fint. Ja. Hello. Endnu mere gæste shit. Lille lækker endnu et. Yes. Badet det hele kører. Yes, go. Nu går vi til main event. Main event. Sugar Sean mod... Welcome. Det her, det er vinderens værelse. Det er det fedeste værelse, der var overhovedet. Så det fik Frederik, fordi han vandt. Ja. Toilet. Gæsttoilet. Spejl. Spejl. Vand. Køkken. Vin. Lækker vin. Herude. Ikke nogen, der køber det. Kan vi lige prøve at vise? Et okay view. Hvad scorer vi? Viewet? Jeg vil nok give det, med mindre hvis den er plantet væk, 10 ud af 10. Jeg giver den 8 ud af 10. 8 ud af 10. Yes. Godt. Videre. Jeg tror, vi har brugt ret lang tid, så... Op ad trappen. Der er faktisk sådan en skulptur her, den er rigtig længe. Så har vi mit værelse. Badeværelse. Her, bum, seng, lækker udsigt. Bum. Vi kan godt lide. Jammers værelse, basic det samme, tager lidt hurtigt. Badeværelse. Seng, endnu lækker udsigt. Og nu kommer vi til main card. Hvem er det, der bor der? Der bor Gulli og Kalle. Yes, sorry. Det her er simpelthen det bedste værelse i hele huset. Ja. I kan se her, lækker Lækker stor. seng. Queen size, hvis jeg ikke skal tage helt fejl. Ja. Lækker stol, derude, Christian kan sidde og gøre sine ting. Men. Badekar. Det er det eneste, jeg er lidt bekymret for. Christian og Gustav i samme rum med et badekar. Jeg ved ikke, med vindue indtil. Men når de ligger derinde, så kan jeg i hvert fald bande på, at jeg kommer til at snige mig ind. Og lige hilse. Så. Nå, hvad giver vi et score? Jeg synes, at det er et ganske fint hus. Ganske fin villa. Jeg vil give den... Der var statuen. Jeg vil nok give den... Alt i alt, også hvis vi lige tager i mente, at den er ny. 8,7 ud af 10. Hvordan kan man tro, jeg er imponeret? Kommer hjem, har mig isoleret. Vi holder dem, som I alt kopieret. Vi holder tæt, kommer altid flere. Jo, BLS.